Hvad skal vi så lave i dag, Jessie? Det samme som vi laver hver dag, James. Prøve at fange Pikachu. Jeg har en plan. Vi skal bruge en stol, en tallerken med cookies, et net og et hul. Skide godt, Jessie. Vi skaffer mig. Jessie har en plan. Det er virkelig ja. Hun skal bruge lækre cookies. Og en linje. En stol, James. Ja, selvfølgelig. Stol, Johan. Skaffe et hul, Jessie. Det gør ikke noget. Jeg har et. Lige her. Et hul, Jessie. Det ligner mere et. Nu er det et hul. Kys. Vi kan ikke grave scenen, vel? Nå, så. Nu gemmer vi os. Fyr, James! Kom så. Lyserød face. Okay. Jeg skal tisse. Har du gjort det noget før? Ja, jeg skynder. Det gik stærkt. Ja, vi mænd kan stå op og tisse. Ej, altså. Nu skal jeg jo også pudre næsen. Også? Jamen, jeg pudrede ikke næsen. Jeg skulle bare tisse. Tusind, James. Det er noget, vi damer siger. Damer tisser ikke. Nå! Ligesom at damer fiser regnbuer og glitter. Ja, James. Ligesom at damer fiser regnbuer og glitter. Okay, skynd dig tilbage. Altså, Jessie, nu skal jeg igen. Regnbuer og glitter. Så er det på.